Altså, du kan ikke lige have noget i munden. Jeg har ikke lyst til at gå derhen med hende her endnu. Den det er for risky. Tøse dreng. Du tør ikke. Det er for risky. Ja, du tør ikke. Kabin, ja kabin, ja kabin, jeg skriver beskeden. Kabin. Nå, nej. Karasmus, karas, hvad hedder det? Ja, skjold. Nej, du havde da skjold. Det kan jeg da se, du har. Vi har nemlig masser af Sofia og huller og puha. Huller? Der er jo så mange af. Tak til Frederik, for du har den gryde op, ikke? Hvad, Philip, skal du til at sidde på site, eller hvad? Det bliver jeg jo nødt til. Nej. Det gør du da, jeg kan ikke gøre noget med Bandit. Han er sgu da, hvad hedder det? Kan du, han er ikke god som med Rune. Det er han det bedste. Så bliver jeg jo nødt til det. Nej, ja, men ellers har jeg taget en anden af. Så har jeg taget Mosse. Gud, hedder du ej. Det er bare... Jo, men det mener jeg faktisk... Du har taget Ox. Ja, det havde jeg så. Men det... Man kan ikke få at vide, vel? Men du skal jo spille, Mosse. Du skal ikke spille, Ori. Ronny, det er det der, vi snakker om, det der med, når du selv begynder at tænke og få gode idéer. Det skal du bare lade være med. Nej, det er bare fordi, vi skal ikke have tre, der vil løbe ud af Roma, tænker jeg. Måske bare overhovedet. For meget. Speed fire. A bomb location has been compromised. 10 seconds left. Device. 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 Og en mere. Jeg ikke så den bare. To mere. Archive. Åbner. Skud kamera. Okay, prøver de at lave stratten? Det tror jeg, de gør. Nej, i hvert fald en Monty. Ja, det tror jeg, de gør, fordi Nomad har skudt ud, så ikke kan hoppe ud af vinduet ude på catwalk. Gør de sgu. Ja, jeg er oppe og ned under. Jeg får finde åben ned fra. Jeg tror ikke, der er så meget ud af det der, Ronny. Jeg kan da prøve. Han er død. Diffuseren er død. Der er et fra sidevinduet. Jeg blev skudt fra sidevinduet. Ja. Der er en til inden. Han er død. Ja, der er en derinde. Der er en inden. Der er en til inden. Lige ind til venstre, Kasper. Godt. Bare skynd dig op, Ronny. Ej, fuck, osh, oh, mand, hvor landet er bare ikke de skud der, mand. Det var godt nok, Så jeg røg igennem her. Ja. Hendes okay. Knæskaller skulle bare smadres der, det kunne jeg godt mærke. Men det var da, det var et sødt forsøg, de havde, det skal de have. Mhm. Du kan tænke mig at prøve i virkeligheden, faktisk. Vi skal nok vise dem, hvordan man gør. Jeg skulle til at sige, bare vent til det bliver vores tur. Nu skal vi nok lære dem det. Det bliver en installation. Bliver du på site, eller hvad? Så løb så er jeg Mossy. Jeg tror, jeg er kommet frem til en konklusion, drenge. Det bliver Turkish Delight. Er det tæller ikke som slik? Det er, det er også bare det klammeste. Det er en lakridsbold, så er det, ikke? Ej, Turkish Delight? Fuck er det. Jeg spiser ikke specielt meget slik, skal lige siges. 90% flormelis, 10% vand. Ja, noget i den stil. Som yeah. Cirka. Jeg snakker med alt det slik, fordi jeg har virkelig lyst til at æde noget. Sådan. Jeg har spist noget bås. Selvfølgelig har du det, Ronny. Ej, det er virkelig, sidste uge har været helt sindssyg, altså. Bare haft cravings. Ikke luk den her endnu. Nej, det ved jeg godt, den må du gerne lukke til sidst. I know. Ja. I know, I can. Vil rotation ud til badeværelse? Får det kald? Nej. Nej, jeg går på den nu. Når det siger, er det på den. Ja, det er fint, det er godt. Vi kører bare. Der er order to go. Roger, Mossy. Yes, dronehul her. Washer over. Yes, roger, gotcha. Jeg måske kommer til at skyde to droner, hvad kører jeg? Nej, det er sgu da lige meget, mand. En her også. Fuck løben! Nå, hvornår lukker du, Kasper? Hvornår lukker du? Åh, jeg fuck det, tror jeg. Jeg har tager hatch nu her ovenpå. Ja. Gå lige en hatch, ikke? Nå, fuck, jeg var for hurtig.
Der kommer nogen på vinduet der, Ronny, bare så du ved det. Hvad for vindue? Hvad for vindue? Dernede, hvor du var lige før, hvor jeg har lukket ud til. Ja. Det er faktisk et par wallbanger her. Oh shit. Har du nogen op? Jeg ved ikke, jeg skulle godt. Ja, de har taget skjoldet. Hoveddør. Ja. Og du er ikke der, okay, så har jeg det. Fuck. Jeg kom tilbage på side. Fuck. Der er nogen ovenpå, men... Ja, men jeg... Det går effektivt, der. Ret aggressiv ud fra B-vindue. Ja. Så. Hold døren der. Jeg tror, det er noget gridlock lignende. Capitao. Fuck. Jamen, han har brugt begge sin ildpil på mig. Ja, jeg blev bare... Der er to ud af det der lille rum ud foran, så nye sakal, Kasper. Ja. Og du står helt der nu. Ude, det er ude foran bathroom, jeg tænkte på. Derude. Åh. Oh. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det ikke, når du stod bare derhenne fra. Ej, jeg tror ikke, ikke vil fortsat have chop ovenpå. Nå, fuck ja. Jeg vil have dig. Nå, jeg skulle da ikke have. Så er det vigtigt, eller? Kun den ene. Det var dumt. Ude foran B. En ace. Kommer ind nu, Philip. Woo! Jeg er ude foran B, lige ude foran B, sætter ind. Jeg holder øje med den trappe igen, Philip. Det gør jeg ikke så. Smoket. Åh, oh, Ace stadig her. Fuck. Reloading! Lige ude foran B, sætter ind. Lige her. Røl, inde på B, inde på B. Smoket, sidder her omkring. Nej, fuck. Ej, okay. Friendly remaining. Ude i lobby. Et stykke east. Over hoveddør. Husk til dem, der skal plante rundt. Inden på V nu. Ace, der sidder herinde. Planter ind i hjørnet her. Ingen til siden, dude. Ja, hun holder bare krydset. Ja, der var ikke så meget at gøre der. Nej, hvis du... Jeg skyder dem. Jeg skulle sige, hvis du havde været heldig, så havde du fået Ace, da han gik ind på B. Der tror du godt, du kunne have haft wallbanger ham, hvis du havde været heldig. Det var sådan set det eneste. Jamen Ace, han blev ved med at sidde udenfor. Han hoppede ind og ud, jo, altså. Nå, men det er han. Ja, og så var der sådan en lille pind, der lige stak ned fra... Så var Sofien sat sig fast på. Ej, det er dejligt. Det er en lille pind. En lille pind. Det var også sådan, Mio omtaler mig. Nå. De har så... Jacko. Der kommer her lille pind. Åh oh, nej, ikke her lille pind. De remaster Hot Pursuit. Why? Det var et lortespil. Åbenbart remaster Underground 1 og 2. Jeg var sådan, er det ikke det forkerte spil, I er i gang med at lave? Virkelig bare remaster Underground 2. Er det en af jer, der kan tage ovenpå her og lige åbne op? Ja. Så vi har shotgun eller et eller andet. Altså, vi har masser af impacts. Ja, okay. Ja, åbne den eller hvad, siger du? Ja, bare lige åbne ned til, så... Kasper, du siger lige til, når du lukker den der af. Så det var det. Er det ikke sådan her omkring, Ronny? Det er lige ind under vinduet. Nå, under vinduet? Ja, der. Der på, var der penge på to. Vi mangler halvtidsbange. Ja, jeg har den på vej over til sådan sidst. Ja. Kasper, råber du højt, når du lige er færdig med at stå og lege der? Hvor jeg gerne vil holde. Nej, er du færdig med at stå og lege der? Fordi siger jo... Nej, ikke endnu. Nej, men sig til. Nå, ja. Der er en drone her, dude. Ja, der. Åh, oh, fuck. Der er en derude nu. Klar. Shit. Kommer på vinduet nu. Ind tilbage. Yes. Åh, oh, der er nogen her uden at være sikker. Hvor her? Tak for det. Oh my god, der er en inde i det der lille stockroom. Han er fuldt liv, den sledge. Står lige foran til venstre, Kjeldgaard. Der.
holding back. Fuck mand, han er kommet ind dernede fra vestsiden. Okay, I har nogen mod vest, drenge. Nej, jeg bliver spottet lige nu. Ja. Åh, oh, fuck, den her boy! Fuck! De er ovenpå. To ja. Mænd. Okay. Ikke en nedenunder. Ja, det var ham, der dræbte mig. Okay. Ja, de tager hatches. Jeg tager ikke løbet af dem. Ah, nej. Men de lever også bare, men jeg kan have en 90 cam for dig. Hun har skudt 90 cam. Hun gik bare på vej ud mod 90 cam. Så ikke, de går hold nu. Ja. Så må de prøve at fake den herinde. Åbner hatchen. Hun hopper ned nu, ude i lobby. Jamen, det er lige meget. Det er også. Moshi på hoveddør. Sidste er Ace. Vest, hoveddør. Ace, ja, sorry. Jeg har, hvis han går ind af hoveddøren, I skal bare holde øje med vinduet. Så vinduet med til B? Ja, vinduet til B, hold øje med det. Jeg har, hvis han går ind af hoveddøren kun. Jeg har vinduet, kamera på vinduet. Ja, han repeller dig. B. Jeg lukker den her over, Niklas. Ja, han repeller dig, så han kommer nok op på hatches. Så bare vær opmærksom. Ej, han er jo ude foran vinduet på B. Okay. Hopper ind nu på vinduet på B. Ja, nice. Friendly is victorious. Hostiles eliminated. Hvad så røv? Det er sygt heldigt, det der. Jeg skal vi gå? Hvad ser jeg? Nej, hvad? Han sad der. Nej. Klamme svin, mand. Ej, okay. Jeg tror, du stod bag mig og fik ham. Ej. Godt spillet, kan vi gå. Skal vi vise dem, hvordan man gør? Ja, skal vi vise dem? Der er en grund til, at han er forsvaret, jeg ser. Ronny, Gridlock, Kjeldgaard, hvad fanden er det mere, vi skal have? Vi skal bare bruge en Ying, men Ja, så held. Ja, en Capitao og en Gridlock, det kan godt gå. Ja, går det? Ja. Bare det bliver gjort ordentligt. Ja. Jeg kommer ikke ud af det. Havde du fået sendt den der video til Bold af, hvordan man rappellede derude? Jamen ved du hvad, jeg fandt ud af, Kasper? Nej. Du kan ikke rappelle dig, men ved du, hvad du godt kan? Nå! Nej. Okay, Ronny, slap det. Ved du, men det er fordi, du kan kravle ud på, du kan stå derop. Du kan stå op over vinduet, men du kan ikke rappelle ned. Nej, det er jo det, han har prøvet at sige til dig. Nej, det var ikke det, han sagde. Han sagde bare, at man ikke kan rappelle. Og så siger jeg, det mener jeg bare godt, man kan. Og så fandt jeg ud, det er ikke... Og hvad så? Er det rappelle, eller hvad? Nej, men det var fordi, jeg bare kunne huske, man kom derop. Så det var godt, at man kunne... Ja, men jeg mener godt, man kunne rappelle oppefra. Ja, men det må de også godt. Vi har, så skal vi bare lige have, hvad hedder han. Vi sætter også castle på døren derhen. Ja, men vi får så bare lige, hvad hedder han. Nikolas, du skal åbne i hvert fald. Ja, det er han til. Bare til at åbne den her castle, du kan se på, jeg penger egentlig her. Egentlig vil jeg så sige, først ud på nord, ud op på bussen der, og sådan, så du står på det der rapport. Ja, Kasper, du har jo startet forkert sted, næste. Ja, men du skal tage de to castle væk, der mod nordøst. Så den ene med den, de to, jamen det er til, hvad hedder han, der. De to er, skal du lige have skudt. Ja, vi kan vel ikke, de spawnpikker vel ikke, hvis de har castle på. Nej. Åh, dog. Jeg har vinduet her. Hvad siger jeg? Skal over til bussen? Ja. Ja, fuck dig. Jeg skal springe ind derfra. Tag vinduet først, fordi så kan du gøre det igennem lokalet. Ja, hvis det ikke har en jækker. Ja, men det kan jeg eventuelt lige at jeg sprænder, når du... Det kan jeg ikke. Jeg skyder altså det vindue der, drenge, så hvis I lige kan passe på, så vil det være... Ikke nogen jækker. Ja. Pas nu på, Kjeldgaard. Så mangler vi den her over også. Den kan du sådan set også skyde. Vent. Men de har smadret sol derinde. Siger bare, når jeg må. Du udlægger bare. Jeg er klar. Ej, hvem er det, der skyder røg herude? Ja, du rej øl foran mig. Fuck, jeg kan ikke se noget nu. Der er en, der blev nu. Fuck, det var. Jeg er på spawn. Ja, det var det. Nej. Prøv hold. Fandt mig lang vej op til her lige nu. Gør det ned. Nej. Den
plejer ikke den her. Nej, de når at defuse den. Hvad skete der lige der, som jeg må spørge? Det er først så starter han med at skyde røg, indtil vi ikke kan se noget udefra. Jamen prøv, hvordan kan vi? Oh my god. Altså, du er jo en foran mig, så jeg kunne så skulle ud og lette lige deroppe. Lige foran det her. Så sig der noget. Men hvorfor står du til samme sted? Ja, I skal jo ikke stå oven i hinanden, drenge. Altså, du kan da bare stå over på den anden side. Jeg stod der fra starten af. Oh my goodness, man. Kan du lige så godt lære, ikke? I to skal bare lige koordinere, hvem der gør hvad, i hvilken rækkefølge. Og så I ikke sidder og smider røg. Det er altså mig, der går der. Nu er jeg nødt til at gå ned under og lave larm. Hvad er de over? Fuck da. Drone to locate a bomb. Drone has located a bomb. And I was a hatches. Advised, drone has located a bomb. Til at starte med. Så løber jeg ikke ovenpå. Jeg løber ind i badeværelse. Okay, der er nogen, der løber med, hvad hedder han, Kasper så? Så Kasper ikke bare bliver gippet, fordi de har sat vores meister nede, Kasper, på badeværelse. Er der ikke nede badeværelse nede ved det lille kontor dernede? Du er fuld af løgn. Ja, det er. Capcom. Herlev. Fuck, døde du igen, mand? Ja, han står derinde. Stjæl os. Og du står... Han står derinde, jeg ved ikke, hvor han er. Hvorfor fanden har vi ikke taget kamera? Nå, der var en visual boss derop. Ronny. Han var der. Så. I to mand herop. Jeg skal sige, de er to mand op ovenpå. Ikke smadret, ja. Det kan vi ikke. Så det nu. Tror jeg, Ronny har brug for lidt hjælp. Ja, men vi er lige rigtig ovenpå. Nej, nej. Men det var... Ellers så skal I push. Jeg har to mand, jeg skal prøve at styre herom nu. Jeg har glemt at have en kapkan. For helvede! Bare lad mig være, det er fint. Tag den til. Og nu her, vi skal jo, altså, vi kan ikke bare lige styre det op til dig jo, vi har sgu da andre, skal også tænke, vi skal tage os af. Ja, det gør det. Der er ikke brugt over det der. Det er det andet. Ja, det er ikke for dig, Kjærsel, hvor er det så godt. Ja. Prøv at tage mig. Hvor mange af dem er ude, drenge, så hvor er det med jeres vinkler? Ja, går til I har en, der hoppet lobby, Kasper, lød det til. Ja, jeg går over til Kasper. Jeg er i Customs. Fuck, det er dårligt ramt. Han er død. Han er... Ja, godt. Jeg skal lade. Blev kastet til 4 efter mig, så der er en inde på A, i hvert fald. Okay, ned mod B. Omkring rotation er der en. Lobby. Jeg kan høre ham, Kasper. Ja. Der ligger en i ventilation room. Ja. En lobby, Kjeldgaard, og en anden er nede på side. Godt, sidst er lobby, Kjeldgaard. Waiting room. Okay, waiting jeg hopper ind. Ja. Jamen, det er det, jeg kalder lobby. Åh, det er skidt ramt! Friendly operator remaining. Fuck det, fuck mig. Lobby. Han løb vest. Skal vi se, kan han rotere igennem der? Han kommer fra din syd, Kasper. Nej, det gør han ikke, det gør han ikke. Øst. Går på bad. Nej, så han ikke den der! Åh, shit, man. What? Hvordan ser han ikke den? Ej, hey, seriøst, den der ikke, den står midt i det hele. En dame og herre, nu er det med skabt. What the fuck? Nå. What? Jeg så godt, den lå der med ting. Ej, den skyder han. Kæft, idiot, mand. Åh,
What the... Oh, jeg skal ikke være i stedet. Twitter could delete Donald Trump's account if he loses the US election. Oh nej. Men det er et eller andet sted, så det er også forkert at gøre. Ja, altså. men det er jo noget med, det er jo noget med, at hvis du læser hvorfor, så er det fordi, at han som præsident har en flere rettigheder i forhold til det her med brugen af den amerikanske Twitter og sådan noget. Når han ikke er præsident mere, så har han ikke de samme rettigheder. Nå, men han er jo stadig præsident. Han er præsidenten der år i ud, så Jo, men det var også, du siger... Indtil han har erklæret, at han har tabt, så er han jo præsident. Ja, ja. Jeg prøver at gå ovenpå igen, og så lader man blive skudt inden for de første 20 sekunder. De er på støtte. Det vil være foretræk. De har i hvert fald en vigil. Ja, for mig altså, det var også bare... Jeg husker godt, han var der, men han ramte bare langt bedre, end jeg gjorde. Det må nok bare være den første. Nej, Archives lige nu. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Der er ikke nogen, der har taget et kamera. Hvorfor skyder du? Fordi jeg tog kameraet, du gik bagud. Det skulle da fucking ligegyldigt, når jeg står lige ved siden af dig, mand. Ja, jeg hørte det ikke noget. Så der var en lavet larm. Ja, det gør ikke så meget, han er altid bare under lavet larm. Og Victor synes jeg er fucking... Hvor var han? Ja, han satte på trappen ned. Så der har du min drone, Ronny. Du ser om han er der nede fanden. Så du skal nok lige bevæge dig, så du ikke des der. Ja, men det har jeg gjort. Hvad for en af... Det er 90 cam. Ja, han står dernede, nede på den. Jeg forsøger at have den mic, Philip. Lige taget... For en security, jækker. Er jeg så security? Han har lige været der. Han gik ind i det der depotrum. Det var alibi. Åh, oh, fuck! Herinde, Philip. Ja, har på vej rundt. Vigil. Ja. Jeg ved ikke, hvor han er lige nu. Nej, han er ikke også deroppe. Han går ned mod trappen. Nej, igen der. Han er hoppet ned under. Okay. Han er ramt, jeg ikke, by the way. De har fokus på bilen, men de sprøjt ind mig for det her. Ja, der var en dernede i hvert fald. Ja. Det var Doc. 1 minut. Han er meget flere. Og jæger. Der er ikke rotation. Der sidder en derinde, Philip. Lige ind. Nej, hvor ved du det? Customs. Ved du, hvor han sidder, Ronny? Nej, men jeg kan bare høre, at han sidder ude ved gangen derude. Ja, han er lige om bag B-bomben. Lige om bag B-bomben nu. Ja. Han sidder nede lige om bag ved den. Jeg pinger nu. Ja. The diffuser is no longer in your possession. Han kan jo høre, jeg hopper ind. Han kan høre, jeg hopper ind. Nej, ikke. Oh, fuck den to. Ja. Vi går der forbi sig et fundus, så var han nede. Fuck, det var nede. Ah, det var en vigil også. Du har løbet den samme kældegård. Det har været en god idé alligevel. Ja, det var nede. Vi er oppe på B-site faktisk. Vi havde bare ikke booket den. Jeg har ikke lavet den der rotation. Så det var Philips skyld, JT. Hvad er Philip? Tak for det. Er de så dumme, de pusher igen, eller er det så, laver det samme? Jeg ved det virkelig ikke. Jeg tager Legion, fordi jeg let forventer, at de faktisk gør det.
overvejede også at tage en, der kunne gøre noget. Kan vi køre et mirror eller hvad? Der har du i hvert fald taget nu. Ja. Secure the area. Keep the bombs protected. Det er ikke fordi, der er på side, hvor det er vigtigt. Så... Det er lige før, jeg vil sige, at du skal sætte nok så mange en ADS derovre mod East, bare in case. Det er bare et place. Activated device. Jeg sætter en reinforcement her eller et eller andet. Ja. Ja. Bomb location compromised. Plan accordingly. 10 seconds. Be advised. Op-4 has found a bomb. 5 seconds. Vi bruger flere. Prøv at være sådan, vi klar. Be ready for hostile action. Okay, jeg tager en selvstændig beslutning, for jeg ikke nogen, der svarer mig. Nå, men jeg har ikke hørt det lige, hvad vi kan. Hvad for en nomad? Jeg tror, de går ind ned under nu. Ja. Gør de. Jeg synes, jeg hører det nu. Ja. Wow. Set nitro. Jeg har Monty herude nu. Ja. Jeg har det stærkt, Philip. De har åbnet hernede. Nede vest. Ja, vi får Monty. Jeg er væk fra dig. Firmite. Vindue nu, om bag mig. Åh, oh, fuck. Monty på den her side. Nord. Ja. Jeg bliver flashet. Ah, er nogen, der har vinduet? Nej. Kasper, han har vendt vinduet nu, tror jeg. Hænger han ned, eller hvad gør han? Nej, der er ikke nogen, der har vendt noget vindue. Åh, oh, der. Fuck, man. Gas. Sorry, Ronny. Smunchy er død. Ja. Fuck, hvor godt. Nej, okay. What the hell. Jeg har fået noget nordvindue. Ja, lige til højre for dig. Kjellegård, sidder der. Ja, jeg ved det. Jeg kan bare ikke komme ud. Det er normalt. Jeg alle hans ting. Pick det nu. Ja, hun sidder der stadigvæk. Ja. Jeg er lidt pinned down her. Ja, men jeg prøver hjælp. Så bare hold ude for døren af til foran dig, så skal jeg nok holde vinduet. Bare hold vinduet. Jeg holder vinduet. Setting needle candy. Jeg har en 90 cam. Ja, nice. Ja, hun brændte alle hendes ting ud. Kæft en kont. Ah, okay, så er de begge to på nord, eller hvad? Det må de være, eller hvad? Ja. Ja, en på min side nord. En ude på vinduet, og en ude på døren. Okay, dør vindue. Hvad hedder Nicolas? Jeg kan ikke bare løbe indad. Ja, jeg skulle sige, bare begynde at komme derindad. 15 seconds left. Ah, vinduet. 10 seconds to go. Op 4, last operator. Hvad? Rolig. The fuck, man, jeg sad ned. Nå. Hun har kunne lige kunne se Tom i dit hoved. Nej, det tror jeg sgu ikke, hun kunne. Nej, men det var ikke dig. Det var, hvad hedder han, Kasper. Ja. Jeg gemte mig altså rimelig godt. Ja. Fik jeg kun assist på den Monty der? What the f***? Hvad? Forstår jeg. Jeg har blivet plaffet ham i ryggen. Nå. No. Skal vi lade være med at lave det push, og så åbne op ja, for den anden, synes jeg. Og så åbne op på bagsiden op. De tror kan se, at vi gør det samme. Okay. Åbner du op nede fra, eller skal vi begge så lige gå ind? Hvad tænker du om? Philip? Ja, jeg tænker bare, hvis du koncentrerer dig om alt det andet, så kan jeg lige tage den ned fra, fordi
sådan som jeg skyder lige i øjeblikket, så skal jeg bare bruge sådan noget praktisk. Ja. Altså man kan sige, du har ramt mere end Ronny. Ja, men altså. Jeg tænker også på forrige game, sådan alt taget betragtning. Men hvorfor er du blevet så skrald, Philip? Så fordi, at jeg ikke har fået et eller andet, jeg ved ikke. Tidskolen? Yes. Nej, det har jeg. Hvad? Har du en tidskolen? Philip, I skal gemme dig selv til dit ægteskab. Og det er sgu for sent. Åh. Hold med din fuckboy. Ja, kram med svin. Jeg troede også, jeg skulle gemme mig selv til ægteskabet, men så da jeg var 3 år, så var min onkel lige på besøg. Ej! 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 Det er godt, jeg har sagt, at de her videoer ikke er egnet for børn. Der siger vi sgu fra. Nå nej, for helvede, de begyndte at optage og monitere party. Ja, nej, men jeg fuck! Hvad fanden er det? Nå, ja, jeg har taget før. En der lige hopper ned i lobby. En der lige hopper ned i lobby. Kanskje. Hvor det var jæg eller bandet. Jeg har en inde på workshop en drone, og der kan jeg ikke se nogen derinde lige nu. Åh oh, nej, jeg har taget væggen over. Yep. Åh oh, fuck, jeg lige præcis sat en op igen, Philip. Jeg bare lige, hvis du holder mig, så jeg går ind. Presser du længere ind? Kig op. Jeg har... Den er væk nu. Nej. Den er også væk nu. Yep. Fedt. Jeg tror, vi har en nedenunder, Ronny. Ja, hvorhenne? Nede mod East eller andet sted. Jeg ved ikke lige hvor. Okay, jeg presser... Server. Fuck, man. Fik du åbnet om? Oj, ja. Fuck, han stod ind i hjørnet henne. Gjorde han, så han derinde. Ja. Fik du åbnet op, Kasper, eller? Ja, jeg fik åbnet. Var det en jæger, eller? For der var jeg så en jæger, ja, eller? Det var en jæger, der var hernede. Okay. Vi har en på Archive site. Ja, en mere på Archive site. Det er mig, der kom op bag dig. Ja, der sidder en helt hernede bagved. Loading new magazine! Jeg tror, der sidder en herinde. Okay. Drone activate. Jeg droner lige security. Der er break room. Jeg spotter. Nej, min connection er ude. Jeg kan ikke se nogen security. Jeg prøver at tage shoot. Han bliver spottet af ham. Jeg har det fuse on. Et kamera. Ja, Valkyrie på side. Ja, der er nu bag halvmuren. Ja, der var en. Hvornår presser vi? Bag halvmuren stadigvæk. Nu. Eventuelt for plantet kælder. Jeg planter. Der har det fyrt. Ja. Nej. Han. Godt, Ronny. Godt spillet. Fuck, mand, hvor var det ærgerligt det der. Han fik seriøst bare lige hittet den over, mand. Og jeg prøvede at løbe, og så var jeg bare sådan, det når jeg ikke. 8. Hold da op, det er 8. Hvem er den flot fyr, der står der? Med orange hurtigbriller. Det er jo mig. Hvad? Du skulle da en killing. Du er en kælling, ja. Ej, jeg står lige her. Jeg står op lige nu. Har du stillet op? Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Det er power move, hvor man står i en power position. Altså, er lige vundet. Sådan er det. Så kommer der fester 2-1. Sådan er det. BANG! Det lyder farligt sådan noget. Det vil jeg ikke have. Ja, ja, det skal jeg heller ikke have noget af. Ej. Jeg kender det videoklip her med den der wallbang. Det var fandme ulykke. Den er nede under.